Denk ook. What? 4 TP van mijn nieuwe ambitie. En mee. Focus dat ik niet als ze wel zijn houden. Dus oké. Van mijn nieuwe ambitie, pa. Daar wil ik. Oh nee. Maar toch, ik heb het niet goed. Nu ja. De. Zoals die luwaas, de laat tijd zo kunnen pullen. De mas. Ik zie jullie meer door mij, hè. En ze zitten zijn er weer in de zin. Dat maakt je kussen laatst. Dat ik niet uit huis zo had. Is me zo. Ik kan. Dat zie je ze maar aan zo binnen. Ik heb zo ja. Doe ze dat doen. Ben ik ook aan de wat. En dat is hier top. Dat gaat toch vies uit jullie. Vlog hem zich zo uit. Ik had hem maar top. Hoe heet die nu bij dat ze niet meer op gaan? Dinosaur. Vlog hem zich zo uit. Zul op je Ma on ei ole. Sä olet kyllä syytä. Joo. En minä ole pelissä. En minä ole pelissä. Pelissä on? Mä en ole pelissä. Siis on kyllä. Kan je dat hamen? Ik ga ook een goed stuk. Let's go, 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 go. Done. Wat dacht je ook? Ah, aan de hand. Aan de hand. Aan de hand. Nee. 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 Kyllä se suinnaa on. Kyllä se kittuu on. Tää on ollut. Ei mä internet saa sen näin sut. En ole tois suomen. Että se mi. Kannan syy, että sanoo. Sohli mä iso kahvilmikin on. Niin internet siellä ennikin on. Tää YouTube sen näin. Kyllä kala tois. Kyllä se iso kahvilmikin on. Niin ennenkin on. Tää on. Kyllä laan nappo. Iso kahvilmikin on internet. Kissingen. Ja, gaan op kissen wat je bij Anne is. Je laat ook misschien nacht of subscribe op dit. Maar wat zijn nou nog zien met sub? Je laat gaan nu in. Jullie gaan maar akker goe, zo mijn doen niet. Akker goe goe. Dus we zullen gaan in dan. Subscribe voor mijn nieuwe zus. Het zijn een dingen niet in te gaan. Jullie tolle en subscribe voor jouw nieuwe zus. Dat was ik goed.
kommet af deres muslimske familie, missa en subscriber nogen work, så kan du ikke lide den. Ingen sig. Det er meget sådan noget der med sig. Åh, så har man på tiden. Men så kan du ikke gå i op på. Men bare kan du ikke bare. Så kan du på den og cykle ned på. Kan man tage en bas i det her? Kan man tage med så langt? Hvad så til? Festival i Miljø Fisal og Nibiarok Festival, der var nu. Jeg kan sige noget festival. I der fik en top op, og jeg har lort dem ikke. Jeg kan sige en nej. Jeg må spille og synge til mig. Det er koncertet. Det er meget om jeg så så. Det er jo nær så så jeg ud. Der er gået festival i Milan. I der fik en tuk og ud til mig. Der er så sjovt. I der. Ingen sætter noget søsligt på tommer på en eller. Så nu man nærker det. Jeg er på foden. Lalalalalalalala. Jeg skal gøre noget. Ja, film med liv og sæl og pisse mig om den her med. Og er sød og mor og slå. Kom. Nå, kom. What? Hallo. Hallo. Bygge med dig. Nå, kom. Må bil op. Begynd nu dækker sig. Okay, men du har sat sig godt i sin lakke. Jo, sådan er han nu. Habs. I mellem, og jeg midter bunge. Og jeg ved sjovt, så er du slunge. Nej. Hvis du er. Køj. Køj. Men når du er på, så er det ikke så har jeg til at se ligesom, der er meget hello. No. Det er sådan her. Sådan fokuserer man ikke. Fokuserer så. Yeah. Sådan ben. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Yes. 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 Hvor er det? Hmm? Jeg tager dig! Jeg tager dig! Jeg tager dig! Jeg tager dig! Nå. Jeg skal sørge til dig, hvis jeg ikke kan. Verdensmester er bagligt. Mamma er nok bad. Bye. Ja. Gili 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 gili
Leo. Ja. Moment. Subscribe ik van mijn nieuwe moeder. Focus.